glædelig 4. december! Juhu! Så er der altså kun 20 dage til jul nu. Jeg håber, du har haft nogle rigtig gode første juledage her. Og det har jeg i hvert fald her på BogTubes julekalender med bøger. Og jeg tror altså, at der er et forlag, der har sendt mig nogle flere bøger i dag. For der ligger i hvert fald nogle lige her. Du kan lige se gaven. Vil du være med til at åbne den? Den lyder virkelig som en god gave. Så. Jeg åbner den. Det er en dobbeltgave. Der er to gaver i en. Fedt. Denne her, de her bøger kender jeg godt, fordi de er skrevet af Nicole Boyle Rødnes, og hun skriver simpelthen så mange gode bøger. Hvis du ikke kender hende, så må du lige i gang med at læse noget af hende. Og denne her, det er sådan en lidt nem en, som er lig 7, og den hedder Lys og Mørke. Jeg ved, at der er kommet 3 bøger i serien for at have læst dem inde på Ereolen Go. Det kan du også gøre. Jeg skal nok lige lægge et link. Og der står noget med... Olivia, hun troede bare, hun var sådan en normal pige, men så dukker der en mystisk kvinde op, og hun siger, at Olivia skal være lysets vogter. Det er nok hende. Du kan lige se, hvordan ser ud indeni. Måske det er den mystiske. Den lyder i hvert fald virkelig god. Du kan lige se den anden også her. Det er også Nicole Boyle Rødnes. Og den hedder Elverdans. Og elver... Det er jo sådan nogle mytiske figurer, sådan nogle unge kvinder, der har hul i ryggen. Og så kan de danse, og når de danser, så bliver alle sådan helt fortryllet af dem. De kan slet ikke lade være at kigge, når elver danser. Og der står, den hedder Tankespinder, og der står, at den handler om nogle piger, der lærer om elver over i skoleklassen. Og så tænker de, tænk hvis alle de andre vidste, at vi to, der sidder her, vi i virkeligheden er elver piger. Så det må være sådan en fantasy. Den lyder også virkelig spændende. Nå, men altså, mange tak for bøgerne. Og hvis du vil læse med, så er de begge to inde på Ereolen Go. Jeg skal nok lige lægge et link, når jeg lige er blevet færdig med at læse. Fordi jeg skal lige, det er bare lidt svært at vælge nu. Jeg tager den her fast. Vi ses i morgen den 5. december. Hej hej, glædelig jul!